Jeg er forretningsmand. Og forretningen kører fantastisk, uanset hvor jeg befinder mig i verden. Selvom du lukker mig ind. Pengene, de ruller ind, som de skal. Hvordan vil du beskrive Beck-universet? Altså, personligt for mig, der er Beck-universet lidt ligesom hverdagen, virkeligheden. Hvor at alt kan ske, og intet kan ske. Altså, det er ikke altid, at det gode vinder over det onde. Det kan også godt være, at det onde vinder over det gode. Så det er sådan, det er meget uforudsigeligt, ligesom hverdagen er, synes jeg. Og det gør det rart for mig som seer at fordybe mig i, fordi jeg vil helst ikke vide, hvad vej jeg skal, hvis jeg skal underholde sig og se noget fiktion. Og hvorfor tror du, at den er blevet så populær, som den er? Jeg tror, den igen, så læner den så meget op af en hverdag. En almindelig hverdag for et menneske. Og som sagt, altså alt kan jo ske i hverdagen for et menneske, ikke? Og jeg tror, det er det, der sådan tiltrækker de seere, som Beck har. Man ved ikke helt, hvor at man står i morgen. Altså, alt kan jo tage en drejning til det gode eller det onde, ikke? Og det, altså, det er jo sådan noget, jeg personligt elsker at dykke ned i og nørde. Altså, det er det der med at jeg bliver kastet ud i et eller andet og ved faktisk ikke, hvor jeg skal lande. Det kan jeg godt lide. Kan du huske første gang, du så en Beck-film? Jamen, det var, da jeg gik på efterskole. Og der kan jeg huske, at jeg... Ja, nu kommer det. Vi havde sådan et tv-rum, hvor vi kunne gå over i vores fritid og se. Sådan en gammel fjernkontrol. Og der så jeg nogle af de første afsnit og blev helt forgabt i det. Og hvad er dit forhold til Beck-universet i dag? Jamen, jeg er jo opslugt af det. Altså, jeg kan jo stadigvæk sidde og se de gamle afsnit og de gamle filmer. Altså, hvis jeg virkelig skal nørde noget og sådan rigtig hygge mig, så kan jeg godt sætte Beck på. Har du en favorit? Nej. De 46, der er kommet ud indtil videre? Nej. Altså, jeg synes, alt er simpelthen så godt gennemarbejdet, og også fordi, at det igen er så uforudsigeligt, at når jeg så har set nogle afsnit, og så går der nogle år, så kan jeg sådan spole tilbage til det og faktisk genopdage det, og blive glad for det igen, og tænke, det kunne jeg ikke huske det der. Og så får det lige en opfrisker, ikke? Det synes jeg også er spændende, at det, altså, det er jo det er tidsløst på en eller anden måde, ikke? Og du har faktisk selv været med i en Beck-film. Ja. Hvordan reagerede du, da du fandt ud af det, at du havde fået en rolle? Jeg troede, det var løgn. Det var ikke, for mig var det ikke til at forstå til at starte med, fordi jeg jo, altså, uanset om jeg er skuespiller eller ej, så har jeg også nogle favoritting, jeg godt kan lide at sidde og se på. Så for mig ville det jo være ligesom at blive ringet op og sige, nu skal du være med i Coming to America eller et eller andet, ikke? Altså, du ved. Eller et eller andet. Hvordan var det så at stå på sættet og optage en episode af Beck? Det var jo, altså... Det var vanvittigt på den gode måde. Altså, det var... Jeg kan huske, jeg sad i flyvemaskinen på vej til Stockholm og blev indlogeret på hotellet og fik lige lov at sove ud, og så dagen efter skulle på filmsættet, ikke? Og der tror jeg først, at da jeg stod på filmsættet, vi havde kørt omkring jeg tror, 3-4 timer fra Stockholm til location på sådan et gammelt nedlagt fængsel. Der gik det op for mig, at nu kører toget. Altså. Jeg hørte, du er blevet skudt. Og så løb du hjem med halen mellem benene. If you can't take the heat, get out of the kitchen. Og så spillede du over for Christopher Hibiu, som nok er mest kendt, eller som er mest kendt for sin rolle i Game of Thrones. Ja. Hvordan var det? Det var en fantastisk oplevelse. Altså, for mig der er han jo en meget dygtig, teknisk dygtig skuespiller. Og meget, meget, meget behagelig at arbejde sammen med. Et meget behageligt menneske.
Så jeg havde virkelig en god tid, ja, sammen med ham. I hovedrollen som Martin Beck er det jo Peter Harber, der har spillet rollen i alle 25 år. Ja. Ham vil jeg også gerne snakke lidt om. Hvorfor tror du, han er så god en krimi-hovedrolle? Jeg synes personligt, at han er dygtig til alt, hvad han har lavet. Også fordi, han, altså for mig, altså det jeg oplever, når jeg ser ham, nu ved jeg jo ikke så meget om ham privat, men altså, jeg synes, at han brænder igennem på den måde, man kan mærke, at ligesom Christoffer, han er teknisk dygtig til det, han laver. Altså det sidder simpelthen på ryggraden. Og når der er nogle ting, der sidder på ryggraden, det er også det, jeg oplever, når jeg selv spiller. Altså jeg bruger meget method acting. Hvordan føler jeg lige nu i det her øjeblik, når jeg spiller? Og den følelse reagerer jeg på. Og der kan jeg mærke, når han spiller, at han, altså, han kan sine ting. Ikke? Og det er sådan noget, jeg får helt altså sådan, stor respekt for. Når man kan mærke, at her ser du altså på en kunstner, der kan sit kram. Ikke? Altså, det er virkelig gennemarbejdet håndværk. Og ja, han har jo spillet rollen i 25 år, og der har været 25 år med Beck-film. Hvordan bliver de ved med at have, hvordan bibeholder de den her interesse i både karaktererne, men også i de historier, de fortæller? Jeg tror igen, det handler om, at det er tidsløst. Jeg tror lige meget, hvor langt frem vi kommer i vores samfund eller civilisation, så tror jeg, at vi stadigvæk bibeholder det der hedder, at vi vil ikke helt vide, hvor faktisk vi er på vej hen. Så igen det der, hvad kan begge universer, det er det der med, at jamen, man kan sætte en, altså selvfølgelig hvis det unge menneske gerne vil se Beck, så kan man jo sætte et ungt menneske ind i Beck for 25 år siden og sige, prøv at se det her. Og så 25 år efter, så er det menneske stadigvæk med. Hvad tror du, nye seere, som aldrig har set Beck før, vil de få ud af at dykke ned i universet nu? Jeg tror, at man vil blive revet med. Fordi igen, det er det uforudsigelige, ikke? Altså, hvor er vi på vej hen? Og altså, de ting, der sker i Beck, er jo noget, der kan ske i virkeligheden. Der er jo ikke store superhelte ting med, eller noget som helst. Altså, det er jo lige til at spise. Men der bliver heller ikke fortalt for meget. Så man skal selv sådan, som individ finde ud af, og regne ud, hvor er vi på vej hen? Og har jeg antastet korrekt, at vi er på vej den vej? Og når du så lige har fundet ud af, at det er den vej, så bliver du altså kastet til venstre i stedet for. Ikke? Og det er det, jeg synes, der er. Det er det, jeg synes, at universet kan. Og også, at mennesker bliver reddet med i det. Altså. Kan vi kalde Martin Beck for Nordens krimikonge? Roligt. Roligt. Ja, 100%. Det vil jeg i hvert fald sige. Ja. Hent flere folk.